Nu skal jeg lege alle mine filmmuer på YouTube med min lille søde hundevalg Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det.